portræt om Kim i Nord her næste udgave, der udkommer den 5. november. Også fordi der har vi et ledelsestema sammen faktisk. Kim kan fortælle lidt om, hvad han laver. Ja, det kan jeg godt. Jeg har en ejendomsmæglervirksomhed, som hedder Bolig & Erhverv, hvor det er, at vores fokus er egentlig at ramme den relation, der opstår, når det er, at man har et behov for bolig og et behov for erhverv. Og det har vi stor glæde af. Vi er egentlig startet inde i København, men dækker stor del af Nordsjælland i dag. Og så har jeg ved siden af en virksomhed, som hedder Body & Mind Institute, hvor det er, jeg laver ledelsesudvikling. Og det er lige virkelig den, som det er, vi kommer til at tage lidt afsæt i. Også næste, jeg kommer til at skrive fast de næste efterfølgende 5 udgaver omkring ledelse og gode råd. Lige præcis. Vi glæder os. Ja. Så egentlig også lige, det må gerne være sådan et kaptajnsvinkel, der kommer på en gang. Nemlig, ja, sådan der, det kan vi godt lide. Det er super fedt. Skønt.